Jeg tror, det startede det her med det frivillige med, at vi var nogle stykker, der talte om at gøre noget ekstra for beboerne. Og det er også en erfaring, jeg har fra mit tidligere arbejde, det her med at gøre noget, der er sjovt, og gøre noget, der er ekstra, og at man skal leve livet hele livet. Så visionen har hele tiden været, at man skal simpelthen leve livet også på plejehjem. Og de mennesker, der bor her, er alle sammen helt specielle individer. Og hvad de har lyst til, og hvordan de har lyst til at leve livet, det skal vi være lydhøre overfor. Og så var vi nogle stykker, der talte om det, om vi kunne gøre noget ekstra, om der kunne komme nogen og hjælpe beboerne med at leve livet. Og det var sådan, vi kom i gang med det frivillige arbejde. Det allerførste, vi gjorde, det var, at vi talte om, hvad var det at gøre noget ekstra. Kunne man eventuelt som pårørende være frivillig og have nogle af de andre beboere med, når man gik i haven? Kunne man hjælpe til ved festerne? Kunne man komme og besøge nogle andre end dem, der boede her? Og kendte man nogen, der havde lyst til at være med til det arbejde? Så vi startede faktisk med et par pårørende, og så nogen, som kendte nogen, der kom udefra og var med. Så havde vi lige pludselig en lille bitte gruppe af frivillige. Sådan startede vi. Jeg vil ikke lyve, der er meget arbejde, når man har frivillige, men der er også rigtig, rigtig meget god energi, og jeg bliver meget imponeret af de frivillige, når de kommer, fordi de kommer som mennesker, som vil noget, og som kan noget, og som har lyst til at gøre en forskel. På den vis var det faktisk rigtig, rigtig godt, at vi startede helt i det små, fordi så har personalet langsomt vendet sig til, at der kommer nogle andre og gør noget andet. På et tidspunkt havde vi sådan en annonce i Villabyerne omkring en af vores frivillige, og det gjorde, at vi fik rigtig mange henvendelser, så pludselig blev der rigtig mange, vi pludselig havde i huset. Og der var der nogle af personalet, som havde sådan, skal de lave alt det sjove kun, eller... Men det man ligesom finder ud af efterhånden, det er, at de laver ikke kun det sjove, de giver bare beboerne mere. Vi omtaler meget ofte de frivillige som flødeskum, og her i huset vil vi rigtig gerne have meget flødeskum. Så har vi nogen, der kommer og hjælper til kun ved festerne. Så har vi nogen, der kommer på besøg med deres børn. Små børn. Der er nogen, vi har et par tvillingepiger på 7 år, som går med vores delikatessevogn. Delikatessevognen kører hver torsdag. Og det er sponsorerede varer. Vi har fået søgt nogle midler, og vi har nogle pårørende, som har doneret nogle midler. Så har vi jo de her gymnasieelever, der kommer og bager. Det er vores nyeste initiativ. Vi har været ude på forskellige gymnasier og haft sådan en båd, hvor vi har fortalt om, hvilke muligheder der er for at lave frivillig arbejde på Otterblå. Og de skal have sådan en konkret jobbeskrivelse, ligesom en stillingsbeskrivelse. Har du lyst til at bage kage på plejehjemmet og spise den sammen med de gamle bagefter? Det er sådan en opgave. Har du lyst til at lave manikyre på plejehjemmet, så har vi den røde neglelak. Det er jo skønt at være 80 år og have dejlige nye rødlakerede negle. Det er rigtig hyggeligt, at man kan få sig en god snak imens. Og har du lyst til at komme og spille musik? Der er også en del gymnasieelever, som er aktive med deres instrumenter. Så det er den nyeste indsats, vi har gjort. Så er det rigtig vigtigt ikke at gøre forskel på de frivillige, når man ligesom giver dem en købt blomster eller noget. Ens blomster. Ens julegave, hvis man gør det. Og at vi får meldt ud til personalet, hvad er det, man får, når man er frivillig og kommer her og laver noget i sin fritid. De får for eksempel også gratis kaffe og kage til alle møderne, og det koster noget, men man kan ikke komme her og være frivillig, så skulle betale for en kop kaffe. Det synes jeg simpelthen ikke er rimeligt. Så det koster noget at have frivillig, men det giver også rigtig, rigtig meget. Udover det, så har vi også nogle besøgshunde, sådan nogle små langhårede gravhunde, der kommer og lægger sig ned og bliver kløet på maven, eller en stor sort labrador, der stiller sig helt roligt, så man lige kan klappe den også, selvom man sidder i kørestol.